Ejendomsmægleren Jeppe K. ankommer til dagens ejendomsvurdering. Oven på en vild fest i nat. Jeg er helt færdig nu. Vi lavede 7 champagnevasker. Lavede dem bare. Køb dem. Da jeg ser huset, så synes jeg synes, det ser kedeligt ud. Det ser kedeligt ud. Men altså, det er lige meget. Jeg skal nok lave en UK-vurdering af det, og så er det bare videre. Hej. Jeppe K. Observe and adapt, but still be bad. Ja, Finn Rasmussen. Jeppe Kaufmann. Det er et hussalg, det er ligesom det er knippe, det er ligesom et samleje, ikke? Så det er klart, det er lidt noget andet, når vi skal lave en ejendomsvurdering. Det er lidt mere at observere nogen, der knipper. Står du, hvad jeg mener? Så det bliver... Man skal lige lure stemningen, når man kommer ind sådan et sted der. Forstår du, hvad jeg mener? Prøv lige at se de her øjne her. Tror du lige var ude at feste i går? Hvad? Og jeg kan mærke, at den er lidt trykket. Vi har haft 2 ejendomsmæglere til at give tilbud. Det er lige meget. Vi nulstiller. Jeg har lige fået et glas vand, og har I nogle hovedpinepiller eller eller andet? Jeg er fuld i går. Det vil jeg godt sige, som det er. Men det er fuldstændig lige meget. Altså, det her det er en ejendomsvurdering, og jeg kunne sagtens have solgt huset også, hvis jeg havde været fuld. Det kommer ikke til at betyde noget. Bare mærke det, jeg har et dårligt dag. Hvad, skal I skilles, eller hvorfor flytter I her? Nej, det skal vi ikke. Nej, okay. I skal bare videre, eller? Det har været min søns hus. Og hvorfor sælger han det ikke selv, så? Han er desværre død. Nå, okay. Han er faktisk død af HIV. Hvorfor skal ikke det betyde noget? Jamen, han er jo død. Fuldstændig ligegyldigt. Fuldstændig ligegyldigt. Lige meget. Sælger det. Det er ligegyldigt. Men skal vi se på det, eller hvad? Ja. Lad os se på det, mand. Kan jo starte og se ovenpå. Jeg er mest bagfra. Soveværelse. Jeppe K. får set huset lidt an, inden han skal sætte en pris. Lige det, jeg kommer ind, det der soveværelse, der er der bare noget, der springer i øjet på mig. Det er et lille Rolex-ur. Og der kan jeg ikke lige lade være med lige at sammenligne det lidt. Men det var ikke lige uger, vi skulle se på, jo. Jeg vil gerne vide baggrunden for, hvem der boede her. Hvor mange har de boet? Var de ryger, eller var det ikke ryger? Hvad for en ur gik jeg med? Jeg gik med det der. Det var et lille ur. Det her, det er et ur. Hører det her også med, eller hvad? Det gør det vel. Det var jo søndens foretrukne sted. Jeg kan slet ikke lure det her. De siger, der er en boet en mand i hvert fald, og han må eddermame have været under tøften. Var en bims eller hvad? Der er meget mærkeligt. Det hele er hvidt og nusset, og ude i den der have, det var rent marked for mig. Her ser du så den lyse stue. Det kan vel ikke være mere ønskeligt end det her. Det er jo fuldstændig som at være bankerot der, og jeg hader bankerot. Skal på Sender og Simons meget bedre. Meget bedre. Det kan jeg mærke. Der er lidt mange bimse ting. Ja, du synes, der er meget bims. Ja. Jeg tror lige, jeg tager sådan 5 minutters tid, så jeg lige summerer tingene op, og så... Nej, det er faktisk til vores gæster, der kommer om et øjeblik. Tilbage i Nordsjælland er Jeppe K. ved at være færdig med sin ejendomsvurdering. Jamen, jeg får mig lige en lur i hans bimsesofa, som er hvid og slidt. Så får jeg lige hurtigt regne sammen, så kommer det der til, hvad koster sådan en ejendom? Er det nemt? Nemt afgang. Lav det bare. Hurtigt. Videre. Skal vi lige tage en sludder om matriklen? Ja. Så er jeg lige lidt i tvivl om, hvordan ejerskabet forholder sig. Nej, vores søn købte det alene for hans kæreste. Han havde ikke økonomi til at være medejer. Han havde ikke økonomi til, altså, han var bøse eller hvad? Så finder jeg ud af, at sønnen han var bøse. Det er jo en masse brikker, der falder på plads lige pludselig med Rolex-ur og bimse-ting i haven og hiv. Nu stopper det. Du er simpelthen så uforskammet. Ja. Du er en røv. Du er uartig. Sådan opfører man sig ikke. Jeg køber det. Jeg vil gerne købe huset. Det er lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Jeg køber huset. Det er fuldstændig ligegyldigt. Hvad er det vurderet til? Ja, det er egentlig vurderet til 11,5. Hvis jeg køber det for 13,5. Hvad siger du så? Aldrig køb en ejendom til 13. Du skal ikke købe noget til 13. Det er ulykke. Køb 13,5. Det er fint nok. Det er lige meget. Altså, nu er jeg blevet en ejendom rigere. Det er super godt. Det er rigtig, rigtig godt. Fordi at jeg sælger til 15. Ikke? Det kan godt være, at deres søn, han har bollet røv, men nu boller jeg dem i røv. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det er super stærkt. Stærk dag, synes jeg.